Mit navn er Frank Borg Olsen. Jeg er konservativ borgmesterkandidat. Jeg sagde ja tak til at blive borgmesterkandidat for de konservative, fordi det gav mig en enestående mulighed for at prioritere mellem tryghed og udvikling. Stol på det. Men det hele kommer ikke af sig selv. Det kræver uforudsete sparerunder. Når jeg møder borgerne i Silkeborg Kommune, så oplever jeg desværre ikke altid, at de har den ejerskab til kommunen, som jeg gerne vil have, at de skal have. Der er ikke engang er plads til et enkelt offentligt toilet. Fornøjelser, det må folk selv betale. Mit navn er Frank Borg Olsen. Havnen skal mødes med fleksibel og smidig myndighedsbehandling og ikke bureaukratisk bureaukrati. Ikke bureaukratisk bureaukrati. Ikke bureaukratisk bureaukrati. Og en borgmester skal være den, der går foran i forhold til noget optimisme, noget positivitet, noget gejst. Det er simpelthen for dårligt. Fakta er, at vi har aldrig haft så mange penge, som vi har i dag. Derfor siger jeg ja tak, når erhvervslivet vil bygge en Silkeborg Arena. Løsningen ligger i, at vi trækker flere penge op af lommerne på de ældre eller børnefamilierne. Stol på det. Der er mange offentlige kroner i den kommunale kasse. Alligevel er det mit indtryk, at vi har lidt det ry i Silkeborg, at vi er ikke så venlige. Men det er ikke det, man til dagligt hører. Her tales der om nedskæringer på nedskæringer. Nej, vi må bruge pengene rigtigt og på de rigtige ting. Derfor stem på Dansk Folkeparti.